Er du ligesom så mange andre, der synes, at sådan en her kører rigtig godt, så prøv at se med her. Vi kan få den til at køre endnu bedre. Det er en nem, hurtig og billig løsning. Hej og velkommen til. Det er Smeden fra Bikeshoppen. Jeg står ved siden af sådan en velkendt og driftssikker FC6'er som den her. Og maskinen i sig selv er jo velkørende. Den er nem at have med at gøre. Motoren kører godt. Og det er en god stabil indsprøjtningscykel fra de tidligere indsprøjtningsmodeller. Men der er altså mere potentiale gennem den her motor her. Og det kommer af, at indsprøjtningscykler er underlagt regler og restriktioner fra EU og hvem ellers, som gerne vil have, at der skal være spilleregler for, hvor meget forurening der må være, og forbrug og så videre. Så løsningen på det her, det er simpelthen bare at montere en boosterplug. Fordelen ved sådan en boosterplug her er, at den er super nem at montere. Stort set alle kan gøre det derhjemme. Det som du mærker ved at montere en boosterplug på din motorcykel, det er, at du får en stærkere tomgang. Den bliver rolig at sætte i gang på. Du får en lidt mere lækker respons på din gas. Det vil sige, at når du skal lægge gassen på fra 0 til 1% gasgivning, så bliver det blødere, det er ikke nær så kontant. Det føles mere roligt. Og det samme med din deacceleration, den er heller ikke så hård og kontant. Ikke at den er slem på motorcyklen her i forvejen, men den bliver bare endnu bedre. Så det er helt klart, og det er ikke noget, som påvirker din brændstoføkonomi. Fordi lige så snart du holder en konstant fart i mere end 3-4 sekunder, så bruger den selv ikke på boosterpluggen længere. Så går den over til at kun at køre på, hvad din lampeson fortæller dig, og læner sig op af den originale motorstyring, som motorcyklen kommer med fra fabrikkens side af. Så det er ikke skadeligt, det er ikke invasivt. En boosterplug, det er sådan en fælder her. Det er en lille styrboks med et han- og et hundstik, og så en temperatur-sensor. Det som en boosterplug gør ved din motorcykel, det er, at den fortæller ECU'en, at det egentlig er koldere i atmosfæren, end det er i virkeligheden, altså den luft, vi kan mærke nu her omkring os. Og ved at computeren tror, det er koldere i luften, så vil den også give mere benzin, cirka 6%. Fordi ECU'en ved godt, at når der er mere ild i luften, så skal mere benzin til at forbrænde den. Og den tror, der er mere ild i luften, fordi luften er kold. Måden, som boosterpluggen monteres på her på den her motorcykel, det er, at du skal have afmonteret dit sæde, du skal have afmonteret din tank, og tanken afmonteres ved at løsne de 2 skruer foran på tanken, og så den bagerste skrue. På den her kåbemodel, så pas lige på, når du skal løfte tanken bagud, at du ikke kommer til at riste din topkåbe. Så kan du støtte tanken på en lille pind, som jeg gør her, og dernæst er det let at klikke den atmosfæriske temperatursensor fra hinanden, og simpelthen sætte boosterpluggen imellem det. Dernæst så kan du føre din temperatursensor ud foran et sted, hvor der kommer en rimelig mængde strømmende luft forbi den, for at give en akkurat måling. Kunne du tænke dig at vide mere om produktet, så gå ind på bike-netshoppen.dk, der kan du finde ud af alt. Og også som der er en, der passer på din motorcykel, og eventuelt mere viden om, hvordan den fungerer og hvad den gør. Skulle du have yderligere spørgsmål, så kontakt os bare. Ha' en god dag. Hej.